Jeg hedder Christian, og jeg arbejder i Pharmacology Research i en VIVO-afdeling, hvor vi arbejder med studier og koordinering af studier. Der er sådan meget arbejde frem og tilbage med at gøre alt det teoretiske arbejde ned til det praktiske, hvor vi sådan tilrettelægger i forhold til rør, men også i forhold til at booke folk til at tage blodprøver i stallen, for eksempel, og sådan nogle ting. Det er så den ene ting, jeg laver. Så har jeg så Shipman ved siden af, hvor jeg så også bruger en del tid på at lave toldpapirer, når vi sender væv og blodprøver ud til forskellige dele af verden. Kina og Sydkorea. Ja, der er sådan mange forskellige, og der er sådan meget mailkorrespondance frem og tilbage, hvordan de her toldpapirer skal være, fordi det er meget forskelligt fra land til land, hvordan det skal være. Så ja, det er jo sådan lidt overordnet, hvad jeg laver, tror jeg. En anden stor ting, som jeg også arbejder med her på Gubra, det er depot-appen, blandt andet. Vi har jo forskellige apps i Gubra, som vi selv producerer. Og den her app, jamen, det er sådan en registrering af, hvad vi har i vores fryser, og hvor det står henne. Og jeg har blandt andet delansvar for, hvad der kommer ind af vævsprøver og blodprøver, og hvor det bliver registreret henne. Det gode ved at arbejde på Gubra, det er fællesskab, man føler, ikke? Man føler, at man er en del af noget, og noget godt. Og man bliver altid mødt af smil og et godmorgen om morgenen, og sådan. Det er et dejligt sted at være. Og man hjælper hinanden, altså man løfter den flot.